besøg hos kunstneren, kunstmaleren, altmuligmanden i kunstens verden, Stig Weihe. Og grunden til, at vi er gået til Stig Weihe i dag, det er fordi, at den unge mand, han runder det såkaldte skarpe hjørne. Det ses ikke rigtigt, hvad han ligner stadigvæk en pæn ung mand på en 35-40 år, men Stig Weihe er altså ved at runde de 50. Og så skal vi lige høre om, hvordan det føles. Stig Weihe, som jeg sagde før, man kan jo ikke rigtig se det, hvis man ikke lige ved det. Men tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Og ja, det er et dumt spørgsmål. Hvordan føles det? Jo, men altså, det føles på den måde, at tankerne blomstrer, og så konstaterer man, at man sikkert ikke bliver 50 en gang til. De næste 50 år skal være koncentreret, hvis det bliver så mange. Ikke? Sådan den tanke får vel alle mennesker, ikke? Jo, det er klart. Og så håber jeg selvfølgelig fremover, at jeg bliver brugt for mange rynker rundt i ryggen. Er det ikke det, der er mening med tilværelsen? Ikke? Nej, der er ikke noget ved ikke at blive brugt, vel? Ja, det er vemmeligt, ikke? Jamen, der er vel også chancer, fordi der er jo bud efter dig fra udlandet. Ja, alle steder jo. Ja. Altså, det er jo, der er også det store Jylland. Ja. Men Stig, vi har jo heldigvis fået lov at lave en dejlig udsendelse med dig, hvor vi så nogle af dine pragtfulde malerier, og vi ved jo også, at hvordan du kom her til Nysted og sådan noget. Ja. Men du som maler, er du begyndt et sted, der var en ældre mand, du fortalte om. Ja. Og, hvad var han, 86? Ja, Alfred Harry Liljendal løb jeg jo så ind i som meget ung mand. Og jeg løb ind i flere år, ikke? Og der har man disse lørdag eftermiddags sammenkomster med øl og cigarer. Og jazz. Ja, det endte med ud på aftenen, ikke? Men jeg har en anden kollega, som har gået mange år på Kunstakademiet, ikke? Ja. Og sagde så til mig en dag, at hans år i Clausens Kunsthandel, hvor Svend Vig Hansen og Søren Hjort Nielsen kom dagligt og drak kaffe og portvin og hvad den nu gjorde, det var en større læreplads. Kompositionslærer. Men den og den udstiller det er noget lort, fordi... Og så kommer der nogle begrundelser. Ja. Det er ikke noget skidt og møg, fordi man ikke kan lide manden. Nej. Ham skærer man væk. Ja. Men det kunstneriske udtryk. Ja. Og det går man så ud og skriver op i hjernen og gør, ikke? Og der er så også forskellige andre ting. Men jeg havde altså den der... altså, der er jo et eller andet, som ikke kan... som er det samme som et talent. Og et er, at man har talent og mod og uafhængighed til at ville gøre nogle ting og finde frem til et kunstnerisk udtryk. Ja. Og nummer 2, altså det der er parallelt løbende er, og nu kommer det, man må ikke sige det højt, men man vil gerne være noget, man vil gerne blive til noget. Og den der drivkraft er en form for talent at sige, jamen udover at jeg maler og gør de her ting, så vil jeg altså gerne noget i tilværelsen. Jeg vil gerne vise mig frem og sige, se her, det kan jeg, det gør jeg. Og det har jeg været god til altid. Og det tager jeg så, det er sådan en bibeskæftigelse, og det har jeg fået røget i hovedet mange gange, at man siger, ja, men han politiserer, og han gør sådan og sådan, ikke? Og så bliver man så siddende på værtshuset, ikke? Altså, en kunstnerisk karriere skal man både kunne drikke bajer, og man skal også kunne drikke sig fuld. Og man skal også kunne stå op om morgenen. Og dem, der ikke får nogen karriere, det er dem, der bliver liggende til klokken 2. Ja. Men den, der står op klokken 7, det er og banker hovedet ind i væggen og tager noget koldt vand og stærk kaffe og fortsætter. De bliver til noget i tilværelsen. Ellers så skal man holde sig fra foretagende. Sådan er det. Du siger det der med jeg kunne så for, at du siger, banker hovedet ind i væggen og sådan noget. Er det så det der giver sig udslag i disse her pædagogiske fingermalerier? Er det sådan en mareridt eller sådan noget, de ser efter sådan en fest i aften, tror du? Eller? Nu var det nogen ved døren. Ja. Vi talte om fingermalerier og pædagoger. Ja. Det var efter sådan en gilde der, hvor man så dunkede hovedet ind og mødte næste morgen, eller er det dem, der så ligger til klokken 2? Ja.
Jeg vil nok sige det sådan, at samfundet rykker sig jo fra det, jeg har vokset op i, et meget dynamisk industrisamfund, og nu hedder det så, at det er et kommunikationssamfund, men der er sgu ikke rigtig nogen, der kan tale i telefon med. Jeg forstår ikke, hvad de siger, vel? De siger hverken navn eller noget, vel? Så vi hører jo hele tiden, at kommunikationen svigter. Ja. Men vi må altså se i øjnene, at det er en tit og ofte en samfundsplaceringsopgave fra statsmagtens side nogle gange, at man ikke ved, hvad man skal gøre ved de mennesker, som er talentløse og dumme, altså ubegavede. De er jo ikke dårlige mennesker, vel? Det er ikke det. Ikke? Men lad os så sige, at de er ubegavede, ikke? Og de kan sgu sagtens gå på et kunstakademi og få noget SU og sådan noget, så er de sgu placeret i de år, ikke? Men kunstnere bliver de sgu ikke, du. Nej. Det gør de altså ikke. Kunststøtte og tilskud og SU, det har jo ikke været nemt som billedkunstner at få økonomien til at hænge sammen altid. Nej, men altså, man prøver sådan, man laver undersøgelser, ikke? Og de undersøgelser i vores samfund er altid lavet af akademiske fra universiteterne, som er cand.merker og magistre i et eller andet. De ved sgu ikke, hvordan en tilværelse er skruet sammen for en kunstner. Nej, og det er, men man får så stadigvæk, fordi man prøver stadigvæk at finde ud af, hvad gør de egentlig, hvordan gør de, ikke? Og vi må så bare stille og roligt konstatere stadigvæk, hvor vi er på vej ind i år 2000, at de største sponsorer og de største kunstmæscener i dansk kunst er kunstnerkonerne. Sådan er det. Ja. Det kan du spørge hvilken som helst. Dem, der ikke har nogen koner, de har det sgu dårligt. Nu kommer vi til kunstnerkoner. I begyndelsen af 70'erne, der talte man om denne her sådan meget, meget smukke familien Danmark, der bestod af 2 voksne og 2 børn. Ja. Det har en kunstner jo aldrig været heldig at kunne på samme måde som de der pen- og blækhusarbejdere, de kaldes vist kontorfunktionærer. Ja. Det kan man ikke som kunstner, kan man det? Nej, altså det er meget svært, og det er jo for at en kunstner, som skal være på forkant også, hvad skal vi sige, kunne sige noget om samfundet, så er det altså, man kan jo ikke komme og angribe samfundet, som giver en penge. Så siger man jo ikke, hvis man skal lave samfundskritik af relevant art, ikke? Så derfor er det meget vigtigt med en vis uafhængighed. Ja. Og det er stadig som i 60'erne, ikke? Altså der er jo nogle løgnehistorier, der kommer jo så rundt og gæsteoptræder på akademier og kunstskoler og sådan nogle ting. Og der var så en frokost et sted over i Jylland på en stor kunstskole, hvor der sad nogle unge malere på et par 20 år, som snakkede om, hvad de ville gøre, hvis de havde levet i 60'erne, de glade 60'ere, og hvad ville de gøre med deres penge, fordi der solgte man jo bare billederne sådan, man kunne ikke nå at lave dem. Og der må jeg så sige, at jeg startede i Henning Larsens kunsthandel i Bredgade, som arbejder. Ikke? Han havde en farvefabrik, og der stod jeg så en årrække, og det har så været midt i 60'erne. Og der gik det frasagn i Bredgade, at Hagedorn Olsen, meget stor, overset kunstner som naturlyriker, han havde haft udsolgt i 1959 nede i Galleri Hagedorn, så lå længere nede. Det snakkede man stadigvæk op 6-7 år efter. Vi gjorde det i vores nygifte hjem, at man brugte tebladene 2 gange i 1967-68. Når jeg drog te hjemme, så blev de lagt på en avis og tørret, og så blev de taget med i værkstedet, ikke? Og det lyder som noget fra 30'erne eller sådan noget, ikke? Men det er sådan gjorde man det. Ja, det er det ikke. Altså, det er en forbandet løgn, de der glade 60'ere. Det er noget industri, der kører, noget der svineri af naturen og et eller andet. Det er noget andet. Det er nok bedre i dag. Det er nok meget bedre. Altså, det kan jeg godt sige dig. Men altså, for at vende tilbage til disse, hvad man gør, så man skal jo så sige sandheden også til folk. Jeg synes ikke, man skal placere mennesker, fordi det passer statsmagten at lave nogle kunstskoler, og der er stor arbejdsløshed. Vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved menneskerne. Skal vi sætte til noget,
Så har altså Bertel Haarder engang fundet på, at der måtte være nogle arbejdspladser i kunsten. Og den har Jytte Hilden så arvet. Der må være noget, vi må kunne uddanne de her mennesker til et eller andet. Og de bliver så halvt uddannet til et eller andet, som altid ender i noget aftenskoleundervisning. Og så resten er noget med en arbejdsløshedskasse og supplerende dagpenge og et eller andet. Det er sgu ikke noget erhverv, altså som sådan, ikke? Og derfor må jeg så sige, at politikerne har taget fejl, alvorlig fejl med 2 ord. Det ene hedder for, og det andet hedder af. Man har altid levet for kunsten, og aldrig kunne leve af den. Nej, altså familie med 2 børn, når man skal de penge, man tjener, bliver man nødt til at putte over i andre store projekter. Ja. Ikke? Jeg fortæller for tiden selv ved at lave nogle jernskulpturer, ikke? Ja. Og bare altså, hvad priser i rustfri stål er og sådan nogle ting, ikke? Jeg har slet ikke pengene, vel? Til det, jeg vil lave. Men altså, når jeg så ryger et billede, så må jeg så investere i fremtiden. Det er ikke noget, man kaster penge op i luften, og så drikker sig skidefuld. Det er sådan et romantisk ord. Mange vil gerne, altså befolkningen vil gerne høre, at der er en vis smartness. Det ligger sådan i tiden også, ikke? Du ser en reklame om, at jeg maler ikke vinduer. Og så sidder man med en pibe. Man skal ikke lave noget. Arbejde, det er nedgjort. At arbejde er i vores samfund langsomt blevet nedgjort, ikke? Ja. Det er jo kun bondeidioter, der går og snakker med roerne med et hakkejern. Du vil sprøjte det hellere til, ikke? Ja. Men det kan være, at det der hakkejern slet ikke var så tosset jo, i sidste ende. Og det der med at male et vindue, at det slet ikke var så tosset frem for at sætte plastikvinduer i. Ikke? Og det samme kommer så frem i indstillingen til at sætte sig ind i et stof og sætte sig ind i et kunstnerisk regi og i teknikker osv. At befolkningen elsker at høre, at en kunstner, han går ud og kigger på solen, og så har han tjent 1.500 kroner. Ja. Sådan gør han. Ja. Han kan et eller andet, og der går altså de der forskellige berømte frasagende historier om julemanden, ikke? Ja. Han arbejder kun en dag om året. Ja, en måned, ikke? I december måned, julemanden i Magasin, han får 1 million, ikke? Ja. Fordi han er bedre end julemanden over i Ilum, ikke? Og derfor så, det er sådan noget, ikke? Og han kan bare lige snakke med børn og få dem til at købe julegaver, og de tjener så mange penge på den her julemand. Og den opstår hver år i København, jo, ikke? Og sådan er der de der historier med, som kunstnere lider af, men standen lider under at være en slags sigøjner, ikke? Som bare gør et eller andet, og så tjener de nogle penge. Når jeg kommer til mine kollegaers værksteder og kommer rundt og ser, hvad de knokler med af kraner med sten og plader og svejseanlæg og grundering af lærreder og sådan noget, ikke? Så er der jo enhver SID-arbejder ville vi have stået af, hvis han skulle udføre det, som vi udfører til de timelønner. Ikke? Sådan er det. Det kan du også se, når der... Er du er ikke på vej i den retning der? Nej, altså nu starter jeg i de små, ikke? Altså jeg drog en gang for mange år siden i midten af 70'erne til Italien. Og man skal jo afprøve forskellige muligheder, ikke? Ja. Og senere hen prøvede jeg de grafiske muligheder, men det er så noget med ens i boliggende potentiale, som måske ligger der, men man ved ikke, hvordan man får det frem i et grafisk udtryk, altså i litografi eller et eller andet. Og jeg havde nogle store idéer med nogle skulpturer. Ja. Og jeg bankede mig altså mest over fingrene, ikke, med den her hammer. Jeg lavede sådan en fuldtræffer en gang imellem, og så du ved, ikke? Ja. Så jeg tror, at jeg havde fået mest tomfingeren et par gange, så rejste jeg hjem og sagde, at når man ikke kan udføre det, så nytter det ikke noget at have de der visioner og sidde og snakke om det. Nej, det nytter ikke noget at sidde og vrøvle om det. Der skal noget på bordet og sige, det har jeg gjort. Det vil sige, om 25 år kan vi komme og hylde dig med 75 års fødselsdagen der, og så er du stadigvæk altså godt i gang med penslerne der. Den slår du da ikke så voldsomt på. Nej, altså, der kommer så til at sige, den der erkendelse af ikke at spilde livet, men at have det der talent at sige, vi har et eller andet forløst i mig i grafik og skulptur, uforløst i mig i grafik og skulptur, så er det altså bedre at sige, jamen jeg kan altså nogle ting, ikke? Ja. Og de ting kan jeg rykke på og gøre ved og gøre bedre og så videre og så videre, ikke? Og det nu har jeg for længst besluttet, at jeg gider ikke beskæftige mig mere med grafisk produktion, fordi det ligger
det ligger langt væk fra min psyke, ikke? Der skal en forfærdelig masse tålmodighed til, og den tålmodighed har jeg nok brugt op på lærerne, ikke? Fordi der er en vældig koncentration i det pillearbejde, der foregår. Hvis du så skal slappe af, så lytter du til jazzmusik. Du spiller ikke mere. Nej. Og konen er gået ud af døren, så du står og spiller, mens du kigger på billedet. Ja. Og så lyder du sønnen i stedet for. Jeres søn. Ja, så jeg gør det, at... Hvad er det, han hedder? Jesper? Han hedder Kasper. Kasper. Ja, det betyder det samme. Kasper, ja, det er det samme navn, jo. Kasper Tranberg spiller jo rundt omkring i hele Europa, ikke? Ja. Og det er vi efterhånden jo vældig stolte af, sådan en lille Nysted-dreng fra Nysted Musikskole kunne komme så langt, ikke? Ja. Til det, vi har hørt nu har han så rundt med i Blindemand og Lars Hug og sådan nogle ting, ikke? Og så har han jo fået den her guldplade og sådan nogle ting. Men altså, det er rigtigt, altså, det er meget godt nu, fordi på den måde kan man så sige, at den gamle jazz, som i 60'erne eksisterede i København, den eksisterer jo ikke mere. Nej, den traditionelle. Ja, altså det eksisterer i nogle andre former. Altså heldigvis så ændrer tingene sig. Ja. Jo. Altså tingene ændrer sig, ikke? Altså, jeg siger altid, der er nogle ting, man ikke kan lovgive imod, ikke? Ja, og så er der så nogle ting, hvis man så ikke kan lovgive, kan man så ikke sprøjte imod det. Det hjælper sgu ikke altid heller, ikke? Ikke? Så når der opstår nogle nye ting, så er det fordi, de gerne vil det. Der vil gerne være noget rapmusik, og der vil være, og det er noget, de unge vil, og det skal de så, ikke? Ikke? Jeg forbander det ikke overhovedet ikke, men jeg lytter gerne til det, ikke? Og det går så ind i, man kan værdigvis ind i noget i moderne jazz og rapmusik. Det har jeg så kørt efter nogle gange for at finde ud af, hvad er nu det, ikke? Men altså, at blande det ind i mit maleri, det gør jeg så ikke. Det er så i og for sig bare ren interesse, ikke? Har du nogle specielle ønsker på malerkunstens område for fremtiden, eller? Ja, det har jeg jo, ikke? Ja. Jo, det kan man da godt. Det er der med at få det formuleret, ikke? Ja. Jeg synes, at fornægtelsen i Vesteuropa og i Amerika, at mennesket har en sjæl, er vores største fare. Det er måske ikke den største fare med, at det er overbefolkning eller andet. Men selve den snigende fare, der er, at fornægte mennesket har en sjæl, vil styrte Europa i grus, og vil blive langsomt af muslimerne. Så den ting, der har sneget sig ind i malerkunsten efter 2. verdenskrig, og som langsomt ikke ved, hvad den skal gøre ved, er jo at blive ved med at vise, at det her samfund er så viser man en bunke blade, man viser en bunke rådden kød, man viser nogle grise, man viser nogle forskellige ting. Og på den måde får man afsjælet kunsten. Det, at man igennem et stof, i det her tilfælde mit oliefarve eller akrylfarve, man nu bruger, igennem et stof, kan inddampe et sjæleligt aspekt og give det videre til folk. Så når beskueren er åben, så blinker lyset enormt inde i hans egen sjæl, om Gud vil, ikke? Og den fare med, at kunsten bliver en underholdende faktor, ikke? Den kunne jeg godt grave ned. Og det er jo så det der underholdende, hvad fanden skal folk lave, der er arbejdsløse, ikke? De går sgu fandme ind og drikker kaffe på et museum, men altså, de bliver snydt. Og jeg synes, at min egen generation som sådan, min egen generation som sådan har pisset den kommende generation lige midt i hovedet, og ikke fortalt dem. De er aldrig nogen, der har sagt sandheden. Det er hele tiden været noget, du skal bare more dig og huske at leve livet og drikke dig dødhammerne fuld og sådan noget. Der er ikke nogen, der kommer her. Det lyder jo som en rigtig gammel mand nu, ikke? Men factsen er sådan, at det vist for mennesker i dag er jo så, at vi har jo nogle omgangsformer, som vi er nødt til at dyrke, ikke? Ja. Og der er altså fordybelsen, om det er så lige meget om det er fordybelse i at lave
jordbærmarmelade eller et eller andet, ikke? Ja. Eller om det er malerier, den må man altså ikke glemme. Og hele det der, altså, jeg kan jo se, når jeg fremfører ting og sager med, at jeg synes kun, at den moderne kunst er overfladisk og fornægtelse om et sjældent. Det har ikke noget med religiøst at gøre, eller specielt kristent maleri at gøre. Det er en... så kommer jo så både, at landets store kritikere ved de store dagblade og sådan noget, ja, de ryger med på, og finder en masse samfundsrelevant i, at der er nogen, der udstiller en bunke rådne blade. Og så går folk forbi, og de bruger jo ikke, når jeg er på museer og kigger på de her ting, folk bruger jo gennemgående et medsted mellem 5, 10, 20, allerhøjst 20 sekunder på at kigge på det. Så går de videre, så havner de nede i kaffehalvøjet. Og hvorfor fanden kan man så ikke blive hjemme og spille en CD, ikke? Med noget hyggemusik, ikke? Jeg tror da heller ikke, hvis man, som du sagde før, med udstoppe eller halvrådne grisekroppe eller små udstoppede hundevalpe. Ja. Jeg synes da ikke, det har noget med kunst. Nå, det interessante ved det er jo, at i fordomstid havde man, og dem har jeg jo så oplevet, man havde noget, der hed Aarhus Malerifabrik. Og det var 3 malersvende, der havde slået sig sammen, og den ene malede baggrunden, den anden malede jorden, og den tredje malede figurerne. Mm. Og det var ærligt, fordi sådan et billede kostede 200 kroner, det hed tromsalsmaleri, slut færdig. Ja. Ikke? Det var sådan en slags håndværk, der var udført, der var ikke noget kunst i det, men det var et pænt billede. Og det er jo så overtaget af disse mennesker, som i sig selv godt ved, at kunstværket i sig selv med at tage en slagterigris og lægge ind på gulvet i et museum, det er jo ikke noget kunstværk. Nej, det er ikke. Samkunstværket er, at så begynder den at rådne, og så begynder folk at skæve sig, og så legner man pressen op og sådan noget. Det som de der ting er, som du snakker om med de hundevalper, det er jo den der form for de gamle kronhjorte. Ja. Det er vores tids kronhjorte, ikke? Ren og skær underholdning, ikke en skid anden. Provokation? Nej, det tror jeg, du kan jo ikke rigtig provokere med det. Det har jo været 25 år, ikke? Altså, så er det jo til grin, ikke? Der har været slagtet heste og skudt grise, for jeg har jo set det med mine egne øjne, ikke? For 30 år siden, ikke? Det kan jo ikke være meningen jo, vel, at man bliver ved. Nej, men altså så... Ja, men du kommer altså så på forsiden, i hvert fald den ene gang. Du får dit kvarter her på jorden. Men det vil så sige, altså om 25 år, når vi ses til din 75-års fødselsdag, så skal vi ikke forvente, at der står nogle skulpturer af dig nede på torvet eller sådan noget. Nej, det er ikke. Jeg tror ikke her. Det står nok i en anden by, du. Ja, det kan være. Jeg forventer et billede på Rådhuset snart. Ja, det er jo ikke mig, der skal spørge om det. Det tror jeg nu ikke på, du. Det er jo sådan en politik, som er nogle gange baseret på, så vidt jeg kan se, der er jo nogle kommuner, der bruger som konsulenter til at viske kulturelt politikere noget i ørerne. Ikke? Og det, som man har hængt de 25-20 år her i byen, det er, at man skal underholde turisterne, og det skal kunstnerne gøre. Ja. Vi havde arbejdende værksteder allerede for 20 år siden, og det er man så blevet ved, men nu laver man lidt udstillinger, og så bruger man pengene på det. Ja. Og fordi turisterne ved ikke, hvad de skal gøre i regnvejr. Men altså, det kan jo godt være, at de penge skulle omkonteres til glæde for befolkningen, der bor her. Ikke? At man fik det, der hedder det offentlige rum, besmukkere. Ikke? Ja. Jeg ved i hvert fald et sted, nu du siger smukkere, et sted, hvor der hænger et dejligt billede af dig, det er nede hos min sygekasselæge, det er Dr. Skipper. Ja. Der hænger i hvert fald et der. Ja. Det er jeg glad for at komme ind og se jer. Det er så til, som tiden går, så varmer det jo ens hjerte, at at der kommer en lille københavnerdreng til Nysted, ikke? Og vokser ind i samfundet, ikke? Og pludselig så er man så det der med, at man altid skal være her i 5 generationer, det er jo løgn, ikke? For at sige det pænt lige ud, ikke? Så er jeg jo jeg er jo forfærdeligt populær, ikke? Ja, du er populær? Ja, jeg er populær, og så er de stolte af mig. Ja. Men jeg var forfærdeligt stolt af mig, og det ved jeg udmærket godt. Men det kan jeg jo ikke lave om på, og jeg er bare som jeg er. Jeg går stadigvæk i havnen, og jeg går stadigvæk langs med Skansen, og så går jeg hjem og passer værkstedet, ikke? Ja. Og det er jo så det, at når der kommer unge kunstnere til mig, så siger jeg, jamen når året er gået,
så skal man vende sig om og kigge på sin produktion og sige, hvad har du lavet? 2, 7, 20, 27, 31. Hvor mange billeder har du malet? Ikke? Ja. Og derfor siger jeg altid, find et sted, hvor du keder dig en lille smule. Ikke for meget. Nej. Men find et sted, hvor du kan koncentrere dig, og hvor der hænger lige sådan lidt provinskedsomhed. Ikke? Og det er der jo her, ikke? Ja. Ikke? Jeg skal jo starte bilen, hvis jeg vil i biografen. Jeg skal jo hen til Nykøbing eller Maribo, ikke? Ja. Og så frister det mig ikke så meget til at gøre sådan nogle ting, og så er jeg jo så flittig, ikke? Og det passer mig udmærket at passe et værksted. Det er så gammeldags, som det overhovedet kan være. Ja, men det vil sige, at du går og hygger dig rigtig godt, og det vil du også gøre i årene fremover. Ja, det er hyggeligt i gaderne. Herinde er det koncentreret. Ja. Sådan bliver det nok også lidt at være, for ellers er der noget galt. Men jeg ved jo, det står dit hjerte, og det er din halve sjæl. Hver eneste gang, du har lavet et billede, så er det sjælen er med hele vejen, og man kan se det i billederne. Jo, sådan er det. Ja. Jo, sådan er det. Og det. Jeg har jo selvfølgelig, når jeg er draget ud i verden, prøvet at sidde og male andre steder, men det kniver noget. Ikke? For jeg har altid sagt til mig, slået ud med hånden og sagt, at jamen, hvis der var noget, så kunne jeg male på Københavns Hovedbanegårds hovedtoilet. Ja. Så kunne jeg stå inde på et og male der. Det skulle ikke arve mig. Ikke? Men det kniver noget der pludselig. Det kan jeg godt mærke, at det på med hatten ned om havnen. Ja. Og det går ikke altid. Det er jo det, der er meget sjovt, for det går jeg selv for sådan en gammel rot som mig, så kan det gå skævt. Og så er det altså på med hatten og ned af havnen, og så hjem igen, og så virker det. Ja. Ikke? Ja, og mens andre måske skal på en eller anden mærkelig måde ned og drikke bajer, eller hvad fanden de skal. Ikke? Men altså, det er meget vigtigt at holde den kilde åben, den livgivende kilde åben, som flyder i kunstnerens sind. Og det er da Nysted jo. Ja, det er dejligt. Jamen, vi håber, det bliver sådan ved i hvert fald. Men som sagt, altså, nu ses vi jo, nu er du først blevet 50. Om 10 år, når du bliver 60, så kommer vi tilbage. Så skal vi se, om dit livssyn forandrer sig. Ja. Eller om det er blevet værre. Nej, tak skal du have. Nej, det er nok noget forstokket noget sted væk. Tillykke med det, og tak fordi vi måtte komme. Tak for nu. Ja, tak.